Moin. Plattdeutsch lernen. Plattlex Nummer 24. Und andere Sprachen in Plattdeutsche. Bornsprach Dansk. Dänsch. Prinsessen på Erden af H.C. Andersen. Die Prinzess ob der Aft von Hans Christian Andersen. Der var engang en prins. Han ville have sig en prinsesse, men det skulle være en rigtig prinsesse. Du was einst ein Prinz. He wollen Prinzess haben. Man richtige Prinzess schuldet Wesen. Så rejste han hele verden rundt for at finde sådan en, men alle vegne var der noget i vejen. Du rejs he det hele verden så en to finde, man allerwegens was wat indvæg. Prinsesser var der nok af, men om det var rigtige prinsesser, kunne han ikke ganske komme efter. Prinzessin gav dat noch von. Man oft dat richtige Prinzessin wären. Du kunne nicht heil und del achterkommen. Altid var der noget, som ikke var så rigtigt. Altid was du wat, dat nicht so ganz richtig was. Så kom han da hjem igen og var så bedrøvet, for han ville så gerne have en virkelig prinsesse. Den kam he wieder nach Hus und war so bedrückt, weil dat he gern en richtige Prinzesse haben wohl. En aften blev det da et frygteligt vejr. Det lynede og tordnede, regnen skyllede ned. Det var ganske forskrækkeligt. Ein oven würde den gräsig wieder. Dat Blitz und Donner, die Regen geht durch. Dat war schierweg schrecklich. Så bankede det på byens port, og den gamle konge gik hen at lukke op. Da klopft dat an Tor von der Stadt. Und der aule König ging hen, åben tagsluten. Det var en prinsesse, som stod udenfor. Men Gud, hvor hun så ud af regnen og det onde vejr. Dat was en Prinzess, die guten Fürste. Mein Gott, wo sie udseh, so uten Regen und dat schlechte Wetter ruht. Vandet løb ned af hendes hår og hendes klæder, og det løb ind af næsen på skoen og ud af hælen, og så sagde hun, at hun var en virkelig prinsesse. Dat Wasser løb an ihr Haar und ihr Kleider runter, und dat løb rin in die Snuten von ihr Scheu und ruht ut der Hacken. Und dann sähe sie, dat sie en wahrhaftige Prinzess was. Ja, det skal vi nok få at vide, tænkte den gamle dronning, men hun sagde ikke noget, gik ind i sovekammeret. Jo, dat war at vi noch in der können kriegen, dacht die ole Königin. Man sähe nix. Ging in det slårkommer. Tog alle sengeklæderne og lagde en ært på bunden af sengen. Nimm alle Bettwäsch runter und leg ein Aft ob'n Bohren von
bed. Derpå tog hun 20 madrasser, lagde dem oven på ærten, og så endnu 20 ederdumsdyner oven på madrasserne. Dorno nahm sie 20 Matratzen, legde boven op de aftrop, und dennoch 20 Dundäken boven op de Matratzenrob. Der skulle nu prinsessen ligge om natten. Da skulle die Prinzessin op i Nacht liggen. Om morgenen spurgte de hende, hvorledes hun havde sovet. An Morgen fragen sie woan sie slopen har. Og forskrækkeligt slet, sagde prinsessen, jeg har næsten ikke lukket mine øjne den hele nat. Fürchterlich schlecht, sagde die Prinzess. Ich habe hele Nacht meist kein Auge zugemacht. Gud ved, hvad der har været i sengen. Jeg har ligget på noget hårdt, så jeg er ganske brun og blå over min hele krop. Det er ganske forskrækkeligt. Gott ved, hvad du in bed was. Ich hab wat Herzlegen. Du bin ich heil, brun und blau von op'm heilen Lief. Das ist heil gräsig. Så kunne de se, at det var en rigtig prinsesse, da hun gennem de 20 madrasser og de 20 ederdumsdyner havde mærket ærten. Da wissen sie, dass das eine richtige Prinzess was. Weil dat sie durch 20 Matratzen und 20 Dundecken der Abendmark har. Så ømskindet kunne der ingen være, uden en virkelig prinsesse. So feinfühlig kun kein ein anders als en richtige Prinzess wäsen. Prinsen tog hende da til kone, for nu vidste han, at han havde en rigtig prinsesse. Der Prinz nahm Dorno til sin Wief, denn nu wiss he, dat he en richtige Prinzess har. Og ærten kom på kunstkammeret, hvor den endnu er at se, der som ingen har taget den. Und der Abend kam in die Kunstkammer, wo nu noch sehen kannst, wenn kein ein mitgenommen hat. Se, det var en rigtig historie. Süß, das war en richtige Geschichte. Tid til at spekulere og diskutere. Tid zum Spekulieren und Diskutieren. Lyttede du nøje til denne historie? Hvad synes du? Hast gut Lust, wie du vertellen? Was denkst du? Var Andersen, der levede i det 19. århundredes kongerige Danmark, en, der mente, at aristokrater er mere følsomme og overlegne mennesker? Was Andersen, der im 19. Jahrhundert in Königreich Danmark lebte, en der glaubt, dass alle Leute wegfälligere Menschen sind, der über andere Menschen steht? Eller mente han, at denne historie var satirisk og samfundskritisk, som hans fortælling, Kejserens nye klæder? Schuldet vertellen, satirisch und Gesellschaftskritisch sein, so als sie vertellen von Kaiser sine neue Kleider? Det er trods alt med vilje skrevet for at være sjovt. Schreiben ist das jo mit Willen putzig. Hvad er din teori? Del de venligst med os i kommentarerne nedenfor på det sprog, du vælger. Was ist din Theorie?
Vær så god und del das mit uns in als ein Kommentar eindeutig in wat für ein Sprach. Farvel. Tschüss. Wes bedankt für drin kicken. Nicht vergessen, Leben ist Leben und Leben.